Han behøvede jo nærmest bare at sige til mig, min ven, du skal jo huske på, at hun blev kæreste med en sort afrikaner i Paris. Det var jo meget kontroversielt. Og så skal du også huske, at han blev jo interneret under krigen i Paris, hvor de for øvrigt blev gift. Og så var det bare, what? Hvem var hun? Det bliver simpelthen nødt til at finde ud af, hvem hun var. Det var vanvittigt. Plus, at jeg også vidste, at hun var en af sin generations største kvindelige kunstnere. Kriger uden maske handler om en ung pige, Sonja Ferlov, som ønsker og længes efter at blive kunstner. Og ikke bare længes hun efter det, hun længes også efter en højere mening. Hun længes efter at blive forenet med en sådan spirituel kraft. Hun kommer fra sådan en meget borgerlig baggrund, Charlottenlund, overklasse. Og for at nå derhen til det, hun længes efter, så er hun nødt til at træffe nogle meget kontroversielle valg. Og romanen følger hende fra, hun er 19 år i 1930, og hun ligesom træffer den første beslutning om, at jeg vil være kunstner. Jeg vil ikke gå på universitetet, jeg vil være kunstner, jeg vil på Kunstakademiet. Og på det her tidspunkt, selv avantgardekunstnere, hendes kammerater, som hun kalder dem, ikke? De mener seriøst, at kvinder ikke har sans for rummelighed eller billeddannelse. Det kvindelige geni, det findes simpelthen ikke. Så det er en hård modstand, hun er op imod Sonja. Fra det ydre samfund, og selvfølgelig også fra hende selv. Fordi den ydre modstand, den bliver jo spejlet i en selv. Så hun tvivler enormt meget på, om hun er noget. Om hun har talent, om hun overhovedet må det, hun vil. Hun kommer til Paris i 36, og så møder hun Ernest Mancoba, den her sydafrikanske kunstner, som er kommet til Paris, som den første afrikanske kunstner, der er kommet ind på en parisisk kunstskole. Ham møder hun og bliver fuldstændig fascineret og forelsket straks, da hun ser ham. Og hun har den her sådan klik-fornemmelse af, at nu falder det i hak. Nu forstår jeg simpelthen, hvad det er, jeg har let efter. Det er jo ham, jeg har let efter. Og så kan man sige, at hun der ikke var radikal, hun bliver radikal. Fordi det var jo et sindssygt radikalt valg at blive kæreste med en sort mand i 1939 stykker. Ikke? Og så bliver hendes kunst også mere radikal efterhånden. Og det hele den der bevægelse fra at have været den pæne, borgerlige pige fra Charlottenlund til at blive en radikal, kontroversiel kunstner under okkupationen af Paris, mens kæresten er interneret i en fangelejr. Det er hele den der udvikling, som jeg synes var helt vildt fascinerende at følge. Det er også rigtig, rigtig guld. Det er Ernest, der har skrevet. Og her beskriver han faktisk den store exodus ud af Paris 14. juli 1944. Og meget af min beskrivelse i romanen har jeg fra Ernest, som beskriver den dag, hvordan den var. Så der er meget, meget at holde styr på. Jeg var også interesseret i Sonjas historie, fordi jeg synes, den er super relevant. Jeg synes, hun taler så meget ind i vores tid. Da jeg begyndte at skrive romanen for 4-5 år siden, der havde jeg jo ingen anelse om, at når romanen udkom efteråret 2022, så ville Europa være i krig. Og hun, som gennemlever krigen i Paris, oplever Hitlers fremkomst, oplever, hvordan nazismen breder sig over Europa, hele det terrorregime, holocaust, alt muligt. Det var jo faktisk, indtil jeg nærmede mig det, noget, der foregik i historisk tid. Det var noget, vi havde lagt bag os. Men da jeg så skulle skrive de der afsnit, faktisk nærmest sammenfaldende med det, går Putin ind i Ukraine. Og jeg var bare sådan, hvad? Det er jo for vildt det her. Så jeg sad simpelthen og skrev om en kvinde i krig, så at sige. Altså en kvinde, der oplevede krig, som var underlagt krig på et tidspunkt, hvor der var krig i Europa. Og det havde jeg aldrig i min vildeste fantasi forestillet mig, at jeg ville ende der.
Og nu hvor romanen udkommer, hvad så? Så sidder vi og snakker om energikrise og forsyningsusikkerhed, samtidig med, at Sonja går rundt i Paris og fryser. Det er svært at få brændsel, og sænen er frosset til, og en kartoffel er guld, og alting, alle priserne stiger og sådan noget. Så der må jeg sige, det er sgu godt nok virkelig aktuelt, selvom det foregår for næsten 100 år siden. Og det er det, synes jeg, hvor som historiske romaner kan, hvis man rammer rigtigt på en eller anden måde, så kan man simpelthen tage dem, sætte dem op som et spejl fra vores egen tid, og se sig selv i den, og sige, Gud, det er jo sådan, det er den dag i dag. Og hvad kan vi lære af det? Og det, vi kan lære af det, hvis jeg måske også skal svare på det, det er, at vi kan lære, at vi bliver nødt til at være på det gode side. Vi bliver nødt til at holde fast i håbet om, at mennesket er godt, og det gode vil vinde til sidst.